Jeg har altid været fascineret af bevægelsen. Jeg har altid søgt og været draget af bevægelsen. Jeg har været nysgerrig efter gennem bevægelsen at finde og udforske mine egne fysiske og mentale grænser. Bevægelse gør mig fri, gør mig glad. Udsigten til fast job, fast bolig, fast kæreste forekom mig ikke videre tillokkende og ophidsende, da jeg i 2005 som 29-årig blev uddannet som antropolog ved Københavns Universitet. Jeg havde ikke travlt med at slå mig ned og etablere mig med lønsedler, leverpostej og livsforsikringer. Jeg følte mig drevet af noget andet, noget som for mig virkede langt større. Tanken om et stort eventyr med alle uforudsigelighederne, strabadserne, friheden og farerne føltes intuitivt som en langt bedre plan, og da først ideen havde bidt sig fast i mig, så var der ingen vej tilbage. Jeg ville cykle jorden rundt. Og nej, det var ikke en flugt fra noget, hverken gammel gæld eller en gammel kæreste, der drev mig, men derimod en utæmmelig lyst til at komme ud og opleve verden, som den er. Så i april 2006, jeg var lige fyldt 30, begav jeg mig ud på en af de største bevægelser, man overhovedet kan lave. Så over de næste 1413 dage, det er knap 4 år, der cyklede jeg 62.180 km gennem 53 lande på 6 kontinenter. At bevæge sig gennem verden ved egen kraft, fri og fuldstændig ubekymret, solo og non-stop med mit materielle liv pakket i 6 cykeltasker, var et fantastisk eventyr og en skelsættende oplevelse, hvor mine fysiske, mentale og åndelige grænser blev både testet, overskredet og med tiden redefineret. Jordomrejsen udfordrede, udviklede, berigede og forandrede mig i en grad, jeg ikke troede mulig, og som jeg har svært ved at udtrykke i ord. Jeg føler mig ekstremt taknemmelig over alle de oplevelser, erfaringer og udvidede horisonter, som rejsen gav. Og der går ikke en dag, uden jeg tænker tilbage. Cykelrejsen jorden rundt åbnede en lang række døre for mig, både personligt og professionelt, og den har i høj grad banet vejen for det eventyrdrevne liv, jeg lever i dag. I vinteren 2011-2012, altså cirka halvandet år efter hjemkomsten fra jordomrejsen, og efter en turbulent tid i Danmark med blandt andet bogudgivelse og foredragsvirksomhed, cyklede jeg 5.000 km gennem 9 lande i det sydlige Afrika og på den arabiske halvø. Så har jeg slået lejr her på min anden dag i Oman, for det er en helt fantastisk aften. Det er de her aftener, det er de her campingaftener, som gør sådan en lang og rimelig hård cykeldag umagen værd. Det er virkelig, virkelig skønt. Roen den falder over landskabet og falder over mig. Det føles intuitivt fuldstændig rigtigt. Jeg føler virkelig, at jeg lever i overensstemmelse med hjertets værdier og hjertets rytme. Namibia! Godmorgen. Så befinder jeg mig på Sani Pass Road, vejen der går op til et af de mest legendariske bjergpas i Afrika, op til 2.865 meter. Det er unduden tvivl det hårdeste pas, jeg nogensinde har oplevet. Det er ubehageligt stejlt og ubehageligt stenet. Det er svært at undgå, at cyklen den stejler som en anden vild hingst.
Så det kræver, at tungen er fuldstændig lige i munden. Og at min vægt, den er ligesom at læne ind over forhjulet, for ellers så stejler lortet sgu. Det er ikke specielt rart. Men det er eventyr. Det smager virkelig af noget, det her. Så halen, den lover. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men altså, det er nogle vanvittige stigninger. Skyd på, de er omkring 20%, de stejle af dem. Jeg gjorde det sgu. Jumse gjorde det. Jeg vidste, jeg kunne gøre det. Jeg var nødt til at trække det sidste stykke, de sidste 2 kilometer. Fuldstændig vanvittigt stejlt. Helt fantastisk morgen, det her. Jeg starter lige ud med et rimelig dårligt stykke vej her. Gennem landsbyen. Jeg har forladt Buta Buta her i det nordvestlige Lesotho, og det er cykeldag nummer 7 i træk for mig. Og jeg kan mærke, at jeg gider sgu ikke i dag. Jeg har det ikke rigtig i mig. Jeg er i et fabel, og benene er trætte, og så snart der er bare den mindste bakkestigning, så kan jeg mærke, så falder mojoen. Men det må jeg få arbejde på. Jeg kan i hvert fald starte med lige at gå på toilettet, kan jeg mærke. Det vil være en god idé, tror jeg. Det har været en fantastisk mulighed for mig for at få lov til at dykke ned i en lang række lokale kulturer. Jeg har mødt en lang række mennesker, som meget flittigt har inviteret mig indenfor. Jeg har fået lov til at kigge indenfor i deres hverdag, fået lov til at blive en del af deres liv og deres hverdag for en kort stund. Og det har været helt fantastisk at møde mennesker og se, hvordan de indretter sig både i hjemmet, men også i livet i det hele taget. Det har påvirket min måde at opfatte verden på, mit syn på menneskeheden. Det skal der lidt til at få mig væk fra. Altså, jeg har fået nogle indsigter, nogle indblikke, nogle indtryk, som intet studie vil kunne have givet mig. Ja. Fordi jeg ligesom har haft hænderne dybt begravet i det levede liv, kan man sige. Det usminkede, det upolerede liv. Ja. Og det tog 4 år med den her tur her. Ja, det gjorde det. Jeg havde ikke travlt. I 2012 designede og ledede jeg en 10.000 km og 6 måneder lang grupperejse på 7 etaper fra Bali til Beijing. Det var et vanvittigt pionerprojekt, både på papiret og i realiteten, som førte i alt 84 cykelglade mennesker fra Bali via Singapore, Malaysia, Thailand, Laos til Beijing. Jeg siger vanvittigt, fordi det var Danmarks historiens længste grupperejse, og fordi det var min første erfaring som turleder. En rimelig heftig debut. Og det var uden tvivl det mest udfordrende eventyr, logistisk, organisatorisk og socialt set, jeg har gennemført. I foråret 2014 cyklede jeg Sri Lanka rundt. Det var en slags træningstur som forberedelse til den Ironman, jeg havde meldt mig til senere på året. Efter cirka 1 års intens træning og forberedelse var det en ubeskrivelig oplevelse og forløsning i sommeren 2014 og krydse målstregen ved Copenhagen Ironman. I april 2015 cyklede jeg Irland og Nordirland rundt 1400 km på 12 dage. På jagt efter nye bevægelser, nye eventyr, nye udfordringer tog jeg midt på sommeren 2015 spontant til Sicilien, uden cykel, men med løbesko og 3-4 kilo bagage og løb, hvad der svarer til 5 maratonløb på 5 dage. I efteråret 2015 kom der nye boller på eventyrsåben. Jeg allierede mig med et voksenløbehjul og rejste Caribien rundt på løbehjul med 12 kilo bagage og campingudstyr. Det var en fantastisk, smuk, anderledes og meget sveddrøbende 7 uger lang rejse på 1000 km gennem 10 lande på 14 karibiske øer. Udover nogle smukke landskaber og en meget charmerende lokalbefolkning, så var det også en fysisk, en kropslig rejse ud i nogle for mig hidtil uudforskede ben- og ballemuskulaturer.
I foråret 2016 cyklede jeg Taiwan rundt 1400 km over 2 uger og fik i forbifarten besteget Taiwans højeste bjerg, Yushan, der med sine 3.952 meter også er Østasiens højeste bjerg. Over en uge i sommeren 2016 vandrede jeg på Korsika den berygtede langdistancerute GR20. Ruten, der går gennem Korsikas bjergrige midte, er ca. 175 km lang, opdelt i 15 dagsetapper og regnes for at være en af verdens hårdeste og smukkeste vandreruter. Efter at have tilbragt de 3 danske vintermåneder i Sydamerika med en lille afstikker til Antarktis, pakkede jeg i foråret 2017 alt mit grej og cyklede fra min lejlighed i København via Sverige, Litauen, Polen, Hviderusland, Ukraine og Moldova ned gennem Østeuropa til Odessa ved Sortehavet. En tur på 2.100 km gennem 7 hovedsageligt uudforskede lande. Jeg er i Hviderusland. Det er en god fornemmelse. Nikolaj. Så det bliver et kongemåltid, som det jo altid er herude i naturen. Det er det her, der gør det her cykelliv så forbandet fantastisk. Det kan jo ikke købes for penge, det her. Jeg er nysgerrig efter at se, hvordan andre mennesker lever deres liv, har andre jobs, tror på andre guder, følger andre normer og skikke og spiser anderledes mad. Fordi det giver mig en bredere, en bedre og en mere nuanceret forståelse for, hvad det vil sige at være menneske. Og det viser mig, at der er så mange andre måder at være til på og finde sig til rette i livet på, end de sociale og kulturelle rammer, som jeg er vokset op indenfor, tilbyder og har blik for. Ugen efter hjemkomsten fra Odessa tog jeg til Island og cyklede den vilde og smukke ø rundt. 1900 udfordrende kilometer på 18 dage. Der er noget ærligt over cyklen, som tiltaler mig. Der er en uskyldighed og en oprigtighed over cyklen, som folk overalt i verden kan forstå og relatere til, som åbner døre og skaber menneskelige bånd på tværs af kulturer og landegrænser. Der er noget skrøbeligt over at rejse på cykel. Der er utallige uvidsheder, der er faremomenter og der er risici. Men eventyret er skrøbeligt, og for mig starter eventyret først der, hvor forudsigeligheden hører op. Og uden risici og uforudsigelighed vil det ikke være noget eventyr. Jeg er villig til at løbe de risici mere, end jeg er villig til at sidde foran fjernsynet og frygte for verden resten af livet. Havde jeg ikke haft det her fluenet, så ville jeg dø. De er så latterlige! Jeg blev jo sindssyg!